I udvalget for miljø, energi og udvikling, der arbejder vi med kollektiv trafik. Vi arbejder med råstofplanen. På klimaområdet og på miljøområdet arbejder vi med jordforurening. Og vi arbejder også med forskellige tiltag omkring den erhvervsmæssige udvikling i Region Sjælland. I øjeblikket bruger vi rigtig meget tid på at arbejde med kollektiv trafik, hvor vi har vores Airnet-plan til diskussion og evaluering. Det er jo et ambitiøst projekt, vi har sat i søen med henblik på at få flere passagerer over i busser og tog. Det har fungeret rigtig godt, og vi vil gerne videreudvikle projektet. Men vi har selvfølgelig en udfordring i forhold til økonomien, hvor vi hele tiden også skal have øje for, at vi nu også har penge til at gøre de ting, vi gerne vil.